Det her, det er en bil, jeg virkelig har glædet mig til at vise jer. Det er Knaus Platinum Selection 650 MEG 4x4. Er du den der bare gerne vil have det hele, altså offroad, autocamper og have pladsen derinde i og have fantastisk køreoplevelse, så tror jeg godt, det her det kunne være bilen. Glæder jeg til at se videoen. Så er jeg kommet ud og køre i den, og det der er helt specielt ved den her bil, det er, at man får fornemmelsen af, at man sidder i sin personbil. Faktisk, den her bil, den har mere udstyr end min egen personbil. Altså det her, det er helt oppe i toppen af, hvad man, når man går ud og køber en bil, og man tænker, nu krydser jeg det hele af. Den her, den har mere eller mindre alt. Der mangler måske lige et enkelt head-up display eller noget, men ellers så har den det hele. Det, der er lækkert, det er altså lyden. Jeg elsker lyden ved den her bil. Og også det her kraftoverskud. Jeg har lavet en tidligere video, hvor jeg har været ude at køre i den, der hedder 640 MEG, altså Vansation. Det er jo mere eller mindre den samme bil, bortset fra, at den her den er med høj aksel. Det er klart, høj aksel, det betyder, at det her, når vi kører, at den måske ikke vil være lige så vindstabil. Men nu er den her med firehjulstræk, den skal nok blive på vejen. Og igen, når jeg kører rundt i sving eller noget, det er jo ikke en bil, man racer rundt i sving. Men det gør, at den har noget frihøjde, og hvis du skal ud og køre offroad, jamen så er det jo helt genialt, den har det på den her måde. Man kan ikke få den med lav chassis, og så med firehjulstræk, så der er jo ikke sådan nogle valgmuligheder. Men herinde, altså kæmpe godt overblik med det her forrude, der er så stor med de små stolper. Det er jo en af de ting, der er meget specielt ved Manen. Og så sidder jeg her med læderret, med varme i, jeg sidder med adaptiv fartpilot, jeg sidder med sædevarme, jamen der er varme i forruden, altså der mangler bare ingenting. Og rattet, det kan du justere op og ned og frem og tilbage, så det er også tjek. Apple CarPlay, Android Auto, altså den har virkelig alle de her lækre ting. Den har alt, synes jeg i hvert fald. Fronten, den er virkelig fed. Vi har fået sat den her bullbar på den. Vi har fået de her kæmpe Osram-spot på den, der kan blæse den største svenske skov op, når du sætter lang lys på. Og der er faktisk kørelys i den. Der er sådan en lille LED-kørelys i den. Det ser ret fedt ud. Udover det, så kommer den med Mans fuld LED-forlygter. Og de er altså bare heller ikke ringe. Jeg har snakket med en ambulancemand, og han siger, at det er i hvert fald noget, der fungerer. Og ja, det ser også fedt ud. Og igen, den her bil, der har vi sat alle krydserne, blandt andet også på den her lysorienteringspakke, og det betyder, at vi får de her LED-forlygter på. På dæksiden, der synes jeg alligevel, der skal gøres noget, fordi det her, det er de standard manfelt. Var det min bil, så tog det ikke lang tid, inden jeg fik pillet de her hjul ud og sendt den til en autolakerer og fik lakeret dem sorte, og så vil jeg have de her BF Gutterik-dæk på. De er offroad dæk til landevej, og vi har sat den på vores turné mange gange, og den kører rigtig, rigtig godt. Det, der er smart ved dem, det er, at de larmer ikke på landevej, og når man kommer ud i offroad, som jeg er her, jamen så er de bare helt optimale. Og så med firehjulstræk, jamen så kan det ikke blive meget bedre. Jeg elsker farven på førerhuset. Jeg synes, den er rigtig, rigtig flot. Hvis det var igen min bil, så kunne jeg godt finde på at køre den til en foliemand, for lige at få den til at se lidt mere rå ud. Det her hvide noget, jeg kan rigtig godt lide den grå side, men det her hvide plast her, hvis man nu fik det folieret enten i den her grå eller den her grå, så den ligesom kom til at ligne en sådan lidt større enhed, det vil i hvert fald ændre helt masse på udseendet. Jeg har set nogle billeder af, hvor de har simpelthen folieret den helt sort, altså sådan mat sort. Det ser altså også rigtig råt ud, men jeg er helt sikker på, at det koster virkelig kassen. Udover at vi har sat en masse krydser på ekstra udstyrslisten, så har den faktisk rigtig meget standardudstyr, når den kommer hjem. Blandt andet markise, det er standard. Den har også for eksempel det her udtræks noget til gaskassen, altså hvor når du skal have 2 gasflasker, så kan du simpelthen trække den ud, og så kan du komme til gasflaskerne. Der mangler dog, synes jeg, den her duo-kontrol. Der kan du godt have den her, hvor den automatisk kunne skifte flaskerne rundt. Men i den her bil behøver man faktisk ikke 2 gasflasker, fordi der er dieselvarme i den, og det er noget et kryds, vi har sat, men det kan vi se, når vi kommer indenfor. En anden ting, der er standard, det er den her premiumdør, hvor du får den med det her vindue, der ligger helt ind til døren, og den er med gasstøddæmper, der sidder heroppe, som holder døren, når man låser den op. Men et ekstra lille kryds, det er, at man opgraderer den til en eksklusiv dør. Det er ikke særlig dyrt, og så får vi centrallås på, så når vi låser bilen op, så låser den også den her dør op. Det synes jeg i hvert fald er rigtig fedt. En anden ting, også, det er eltrin. Det er typisk noget, man skal sætte ekstra kryds ved. Det er også standard på den her, og det er virkelig nødvendigt, fordi den har den her høje bund,
så skal man bruge trinnen. Man vil ikke kunne bruge den uden. Nu fungerer det meget bedre, hvis den ikke var der. Myggenetdør, det er også standard. Lige så I får dimensionerne på bilen. Den er 6,99 lang, 2,20 meter bred, og så den 2,90 meter høj. Så den er altså noget højere end den, der hedder Vansation. Men igen, det er den her høje aksel, der gør forskellen. Den har baglygterne helt ind til bagenden, og det får den altså til at se rigtig, rigtig smuk ud. Bakkamera, det er også standard. Og så har den det her glasfibertag hele vejen over, så kommer man et eller andet sted hen, hvor der kommer noget kraftig hagl. Det kan den altså holde til. Garagen, den er altså også pænt stor. Så vi kan se herinde, jeg kan faktisk godt være herinde. Der er suringskroge i begge sider. Og så her, det er noget af det, jeg synes, der er fedt ved Knaus. Det er, at de samler alt af strøm. Man kan lige tage den af, og så klikke den af her. Og så har vi hele strømdelen her. Det er så dog ikke så imponerende. Men det er noget, vi sagtens kan lave noget om på. Fordi her, det er bare jeg tror det er et 95 amperes almindelig AGM-batteri. Var det min bil, og man skulle bruge den til offroad-agtigt, så kan det godt være, at man lige skulle give den op med 2 kæmpe lithiumbatterier. Men det er let at komme til, og det er let at lave om. Grunden til, at vi ikke bestiller dem hjem med lithiumbatterier fra fabrikken af, det er fordi, det er væsentligt billigere at gøre det selv, når vi kommer hjem. Og det er meget, meget let at gå til. Og den har for eksempel den her booster, altså den her, der lader kraftigt, når man kører fra sted til sted. Det er ikke alle biler, der har det som standard. Det sidder i den. Så det er egentlig kun laderen, vi skal skifte ud, og så 2 batterier. Det er meget simpelt. En anden ting, jeg godt kunne tænke mig at få på den her bil, det er solceller. Det er heller ikke standard. Det er igen meget, meget simpelt og meget billigere at få gjort, når den kommer hjem. Og med solceller, og for eksempel noget vi kunne få i den, 300 amperes batteri, altså 2 gange 1.500, det kunne være her, jamen så kan man virkelig ligge ude i det fri, ja mere eller mindre hele tiden. Her har vi udstødningen til Truma Kombi Diesel, som der er derinde, så der er altså ikke noget problem med, at man løber tør for varme, fordi man løber tør for gas. Det er bare hen på tankstationen, fylde noget diesel på, og så kører varmen igen. Toilet, det er herinde. Her vil det være meget let for os at montere et bruseudtag, hvis man gerne vil have det. Og det var noget af det, jeg godt kunne tænke mig, sådan en bil her, at man kunne stå herom og bruse. Herinde, jamen igen, det hele det sidder bare rigtig, rigtig lækkert. Vandtank på 100 liter, og her kan man let tømme den. Spildevandstakten, den er her let at tømme. Og varmvandsbeholderen igen trykker her, og man kan tømme den. Vandfilter igen, hvis man kører rundt til verdens ende, jamen så kan man klikke et vandfilter på, og det er også standard på den. Ovenover døren, der har vi den her lysliste, der giver lys under markisen, og den er med sensor i, så når der er nogen, der render omkring, så tænder lyset automatisk. Oveni har den fordel, at der er ligesom sådan en tagrand i den, så hvis det regner rigtig meget, så har man ikke, at det drypper ned i døren. Igen en rigtig, rigtig fin ting. Vinduerne, dem har vi opjusteret. De kommer ikke standard med de her Zeiss S7-vinduer. Det gør bare bilen både meget lækre og igen mere vindstøj, eller mindre vindstøj, det er ret vigtigt at sige det. Så det bestiller den altid hjem med, hvis det kan lade sig gøre. Det der er det første, man lægger mærke til, eller i hvert fald jeg er begejstret for, det er sæderne. Altså der er nogle vanvittigt gode sæder i den. Man kan køre dem op og ned, man kan justere, hvor højt man sidder her med benen. Altså det passer lige perfekt til mine ben. Og du har også mulighed for at lave om på lændestøtten. Altså hvis du gerne vil have lændestøtte, jamen så kan du køre det frem og tilbage. Der er dog ikke massage i sæderne, det havde været rart. Men varme, det er der også i dem. Så de er virkelig, virkelig lækre. Det er i hvert fald en af de ting, jeg synes, der er lækker ved den her. Og også hvis man er lidt bred, så er der nogle sæder, hvor jeg synes, man sidder og ikke sidder super godt i. Også med lidt bredde på her, så er det virkelig lækre. Udover at man sidder godt i sæderne, jamen så er jeg også begejstret for betrækket, fordi det her aktiv betræk, det er typisk noget, man giver ekstra for. Man kan spille rødvin, man kan spille kakao på den, og så kan man tørre det op. Og det er ikke bare en historie, det er altså virkelig noget, man kan. Og så er det meget, meget slidstærkt. Så har man for eksempel børnebørn med, eller selv er en, der kan komme til at fjumre lidt med det, jamen så behøver man ikke at have det hele betrukket med noget ekstra betræk for at passe ekstra meget på den. Den kan virkelig holde til det. Bordet her, det er væghængslet, og det kan køres ud på den her måde, så man kan sidde herovre og spise. Fordelen ved den her sidegruppe, det er ikke en el-sidegruppe, det er, at man får et større bord. Ulempen, det er jo lidt, at den, der sidder over i den her passagersiden, ikke automatisk kan smide benene op, som man ellers kan. Jeg snakkede for nogle år siden med en anden Knaus-forhandler af Autocamper, hvor han fortalte mig, en god idé, det er at bestille den hjem, hvis du har mulighed for det, med udtrækkelig sædegruppe. Og jeg har set, det har været et lille kryds, man kunne sætte, men jeg har aldrig set det i virkeligheden. Så den har jeg bestilt hjem med det, og bare lige se, hvad den kan. Det er altså virkelig smart. Det er desværre kun den her model, man kan bestille det i. Man kan ikke bestille det i de andre. Men prøv lige at se her, man gør her. Sådan her, og så kan man lige trække det ud, og nu laver vi sædegruppen større. Jeg snakkede om det her med den her elgruppe. Det hjælper altså faktisk på det, fordi nu har jeg jo muligheden for, hvis jeg gerne vil sidde ordentligt her og have mine ben med, jamen
Nu kan jeg virkelig sidde der. Og skulle man have nogen med, så når de sidder og kører, jamen i stedet for at de sidder helt tæt, nu har vi lige pludselig fået lavet meget mere plads, sådan at man kan sidde ved siden af hinanden, to igen voksne mennesker, uden man sidder klistret op af hinanden. Det er da virkelig genialt. Nu når det er en 4x4 bil, jamen så er det genialt, at den kommer standard med luftaffjedring, fordi vi kan simpelthen hæve bilen, og på den måde, så kommer man ud et sted, hvor man har brug for noget mere frihøjde, jamen så løfter man bilen, og kommer man ud på landevejen, hvor man siger, at nu skal den ligge lidt mere fladt, eller er læsset lidt anderledes, jamen så kan man sænke den igen. Det er virkelig fedt det her. Standard fra fabrikken af kommer den med det her grimme tv-beslag. Nu kalder jeg det grimme. Jeg synes ikke, det er kønt. Der er to muligheder. Den ene mulighed, det er, at I beder også om at skrue det ned, og så få dækket skruerne af, så man ikke kan se det. Man kan desværre ikke afbestille det fra fabrikken af. Eller, sådan som jeg gerne vil have det, for at sætte et fjernsyn op. Og der synes jeg, det er genialt, fordi de har virkelig lavet plads til et fjernsyn, man kan bruge til noget. Et 32-tommer tv, som jeg står med her. Nu kan jeg prøve lige at sætte det op, så det sidder midt i. Så sidder det sådan der, når man er der, og man kan kippe det og det hele. Og det, der er smart, når det er op, I kan se, det stak ind bag ved skabet, det er jo ikke så smart, men så gør man lige sådan her, og så kører man det ud, og så kan man sidde lige midt for 32-tommer tv. Det kan ikke blive meget bedre. Køkkenet, det er ikke den stærke side. Jeg synes blandt andet, der mangler en plade her til at lægge i, så man kunne få noget ekstra køkkenbordsplads. Det kan man selv lave, eller få lavet. Der er selvfølgelig en lille smule køkkenbordsplads her ved siden af. 2 kogeplus, det er egentlig okay med elektronisk tænding. Det er også rigtig fint. Og vi har mulighed for at udvide køkkenbordspladsen på den her måde. Den kunne jeg også godt tænke mig, at den er været lidt større. Skufferne, de er til gengæld fine. En rigtig fin udtræksskuffe her. Udtræksskuffe her. Den nederste er ikke udtræk, det er bare en, man vipper. Køleskabet, det er fra Tedford og på 142 liter. Det er et køleskab, der køler rigtig godt. Det køler på gas, 12 volt, 220 volt. Igen, havde det været min bil, og vi er oppe i de her penge, man kan ikke købe det fra fabrikken af, men man kan bytte køleskabet ud til et kompressorkøleskab. Den her, den har jo igen dieselvarme. Hvis man fik sat en masse af batteripower på den, jamen så får sådan et kompressorkøleskab, som passer lige ind. Det vil koste på den anden side af 10.000, men så vil du have et køleskab, der bare køler helt fantastisk, uanset hvor man er henne af. Men langt de fleste, medmindre vi kommer op på den anden side af 35 grader, altså op omkring 40 grader, så køler det her super godt. Der er fordele og ulemper ved, at bunden den er så høj, altså bunden den ligger oven på chassiset. Fordelen det er, at vi får et helt plan gulv igennem hele bilen. Typisk så vil man have nogle forskellige trin her, men der er det helt plan. Det er rigtig fedt. Ulempen, det er herhenne ved døren. Trinet, man går ind der, det er altså lidt større end normalt. Og det er fordi, at igen, den er bare højere. Herinde i sengeafdelingen, der er der nogle virkelig fede ting. Det er det her, synes jeg i hvert fald, det her ekstra lange panoramavindue, vi har bestilt den hjem med. Det giver en masse lys ned i bilen. Når man har lukket alle vinduer af, jamen så med alle de tagluer, der er igennem, der er faktisk 3 tagluer ud over den her. Altså panoramavinduet og 2 tagluer ud over den her, det giver altså virkelig noget dagslys ind. Ellers så herinde, så er der masser af luft. Der er nogle hylder herovre i den ene side, hvor man kan lægge nogle ting af. Og der er fine skab herhenne i enden, hvor man kan have nogle ting. Og der er også USB-ladestik her, hvor man kan lægge sin telefon. Så alle de der ting, jeg synes, der skal være der, de er der, og det er bare helt i orden. Skabsplads, det skal der også være noget af, og også til bøjletøj. Prøv lige at se her, hvad man gør. Man vipper lige op på den her måde, og så kan man se sit bøjletøj, og hvis man er helt ind i bunden, jamen så åbner man skaben op, og så kan man komme til det hele. Hvis man gerne vil have det lavet om til en kæmpe dobbeltseng hen, så følger der standard sengeudvidelser med, så man kan lave den om. Badeværelset, det jeg kan sige omkring det er, at de har virkelig udnyttet hver en kvadratcentimeter. Det er, at de har lavet den her skydedør. Skydedøren, den kan man lukke helt for, sådan, og så kan man lukke den op igen på den her måde. Det, der er smart, det tager hverken pladsen ud i bilen eller inde på badeværelset. Det er jo måden at gøre det på, når man skal udnytte al pladsen. Oveni, så har de fået en fornuftig vask. Når man skal stå og vaske, så er det altså rart, at man kan komme til det. Et rigtig lækkert spejl med lys i, det synes jeg egentlig også er rigtig fedt. Over modsat herovre, der har de fået lavet nogle små hylder, også rigtig fint. Og de har faktisk fået plads til et skab herovre, hvor man også kan have nogle ting. Igen, det er på meget, meget få kvadratcentimeter, de har fået alt det her plads pakket ind. Og oveni, så har vi faktisk en brusekabine. Og nu skal I prøve at se, hvad man gør der, hvis man skal bruge brusekabinen. Man tager lige det her beslag og vipper op. Lige tager den her til side. Og så hopper jeg lige ud på den her måde. Og nu har vi simpelthen en bruskabine herude. Og hvis man kan se det, så er der simpelthen sådan en magnetstrimmel her. Når jeg klemmer den over, så lukker den tæt. Og så står jeg herude, og så kan jeg stå og bruse, uden at vi sprøjter det hele til. Jeg ved, der er andre, der laver samme løsning. Men ved at de har en taglue ovenover, så tror jeg, at det bliver sådan rimeligt herude, uden at alt det bliver vådt. Rigtig fedt på den her bil, det er, at vi har fået mulighed for at stille den med Truma Kombi Diesel.
Det her, det bliver jo sådan en offroad-bil, tror jeg i hvert fald helt sikkert, hvor folk de kører til verdens ende med den. Og diesel, det kan man altid finde. Og ved at det er kombi diesel, jamen så kan man bare køre afsted uden at tænke på, om man kan finde et sted, hvor man kan få gas eller noget som helst. Det er virkelig fedt. Der er nogle ting, man lige skal huske. Man skal huske lige at få den brændt ordentligt igennem, så den ikke kommer til at sode. Husker man det, jamen så har man det bedste varmesystem, synes jeg. Kunne man tænke sig at køre på skiferie i den? For eksempel komme ned til Østrig og ligge nede på en af de her lækre pladser dernede, hvor man ligger lige neden for bakken. Jamen så standard i den er der gulvvarme. Det skal til 230 volt, så der skal man altså til strøm for at få det til at fungere. Men det, der er fedt ved det, det er, når man har bilen til at stå derhjemme, og man egentlig godt bare vil lige være lidt varm på, jamen så kan man jo sætte strømmen i siden på den, og så kan man bruge gulvvarmen til at holde bilen frostfri. Er du en person, der er villig til at ofre over 1 million for en autocamper, jamen og gerne vil have det hele, jamen så sådan en her kunne være et rigtig, rigtig godt bud på det, fordi den kan stort set alting. Den kører godt, den ser godt ud, synes jeg, og den har alt det udstyr, man overhovedet kunne bruge, sammen med dieselfyr, sammen med firehjulstræk. Altså, mange af mine flueben, de er sat på den her, så jeg er meget, meget begejstret. Det er klart, når man får alle tingene, så vejer det. Så den her, den har vi taget hjem med en 4-tons aksel, så det kræver altså et stort kørekort, i hvert fald når vi sætter alle de her krydser. Jeg er i hvert fald topbegejstret for den her bil. Jeg kunne godt tænke mig at køre til verdens ende med den her sammen med min familie. Hvis I synes, det har været en god video, så må I meget gerne gå ind og give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Og trykker I på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.